er vi på vej til, eller vi er faktisk nu, Opalsøen. En fantastisk dejlig sø, vi har her på Bornholm. Det ikke kun er smuk og flot, men som også har en rigtig lækker svævebane. Sådan. Og vi skal selvfølgelig også have de rigtige briller på. Sådan. Så er vi i gang. En vigtig ting. Sunscreen. Ellers så bliver man red som en krabs, mener jeg selvfølgelig. Når man skal bade, så er det vigtigt at have badebukser på. Det er det, badebukser er til for. Det er ret varmt i dag. Og det er derfor, jeg tager solbriller på og solcreme. Det havde jeg ikke gjort, hvis det var frostvejr. Til forskel fra havet, så er Opalsøen en sø, og en sø, det er et hul inde på land, som der er vand i. Og det er lige det, Opalsøen er. Et hul inde på land, som der er vand i. Forskellen er bare, at de også har en svævebane. Og den skal vi overprøve lige om lidt. Rasmus, han er dagens gæst. Det er mig. Ja, han er med for at teste svævebanen. Nu har vi gået 5 kilometer. Og jeg tror snart, at vi kan blive enige om, at vi siger, at vi er der. Ej, hvor er der langt ned, mand. Hold nu kæft. Okay. Så vi har gået hele vejen op, så fandt vi ud af, at man skal have sit udstyr dernede fra. Der er sådan en lille telt dernede. Nå, vi skal ned igen nu. Ja. Så må det være jo. Endelig kom vi herned. Det var fucking sjovt, det der. Gjorde det okay, det der? Ja, Laura? Ja, det er du. Og det ser bedre ud. Hej Emil. Du arbejder her på tovbanen, og hvad synes du er det fedeste, når du står og arbejder her? Det er turisterne og deres støvdrag og sådan noget. Hvad kendetegner tovbanen? Jamen det er jo en forløsning, som hele familien kan prøve. Og det er bare sjovt. Hvis du skulle give et trick til dem, der prøver tovbanen, hvad skulle det så være? Det sidste trick? Nyd det. Er det Okay. Det er et trick. Ja, okay. Nå, det var super svært, men det var skide sjovt, og tovbanen, den skal I ud og prøve. Så kom op her på Opalsøen, når du er på Bornholm, og så skal I prøve den. Den skal også med i bagagen. Men vi takker af og siger tak for en god tur til tovbanen i Opalsøen. Tak for det.